Hej! Og velkommen herinde på Wicked Mantis. Ja, så har Wicked Mantis rundet 1000 abonnenter. Og jeg vil sige tusind tak til jer. Det er en fantastisk oplevelse. Det var også min mål. Jeg havde lidt så lidt, vi jeg overhovedet nå 1000. Det er ikke særlig meget for at nå meget populær stigning for de kendte YouTubere som Familie Mønster, Max Mønster og Morten Mønster og IQ og alt det der. Det tror jeg ikke, jeg kommer op. Men 1000 var mit originale mål. Så jeg vil sige tusind tak til dem, der følger mig på TikTok, dem, der bare er på YouTube, og dem, jeg kender, som også følger mig privat. Så thumbs up. Mange tak. Men jeg skal også noget andet, og jeg tænkte faktisk, at jeg vil lave en fed video i morgen. Det vil jeg faktisk gå ned i byen med noget forklædning. Og jeg har en kammerat med, som I har nok set i mine videoer. Og der har vi faktisk Juba. Og det har vi her. Og han skal være med til det udklædning. Og du ved jo faktisk godt, hvad vi skal udklæde i morgen. Ja. Og vi skal gå i byen med det udklædning. Mest af dagen i morgen, så meget vi kan. Og, og bare lige gå rundt, og folk vil tage et billede. Men det er en lille skørt i dag, fordi jeg har rundet 1000. Så vil jeg gå i byen med det udklædning. Og jeg tænkte, er du klar? Ja. Okay. Ja. Er du klar? Det er morgentid. Ja. Så. Det er det, vi skal blive. Power Rangers. Ja, vi kommer i udklædning i Power Rangers kostume. Den blå ranger og den grønne ranger. William og Max, som også kommer i den kommende tv-serie. Power Rangers Dark School 7. Og det bliver rigtig, rigtig fedt. Og vi har en kameramand, som skal filme os, når vi går dernede. Og det bliver rigtig, rigtig nice. Så vi glæder os til det i morgen. Ja. Og, og film, så glæder jeg. Så nu skal vi ud og redde verden. Nu smutter vi, og vi ses i morgen. Så